Jeg ved ikke helt præcis, hvad der er det rigtige. Men det kan jo også et eller andet sted være lige meget. Da det væsentlige er at fejre og lykkeønske jer på bedste vis. Hvis man undersøger, hvad ordene dimension og translokation betyder, så kan man se, at det er noget med forflyttelse, omflytning eller bortsendelse. Så i bund og grund betyder det, at vi er samlet her i aften for at forflytte jer og sende jer bort. Og det er vel at mærke en bortsendelse i den gode betydning. I er nu klar til at afslutte et langt og forhåbentlig indholdsrigt kapitel i jeres liv. Nemlig et 10-års forløb som folkeskoleelever. Og selvom I selvfølgelig sidder og er dybt nedtrykt over, at I skal forlade jeres elskede skole, er en afslutning en nødvendighed for at kunne begynde på noget nyt. Noget nyt og anderledes, der passer ind i den fase, som I nu befinder jer i. For jer virker det sikkert som en evighed siden, I startede jeres nu afsluttede folkeskolekarriere. Som små, betuttede og vandtrykke hænder og give jer i kast med det, der dengang var det nye og spændende liv. For jeres forældre, så virker det nok som om tiden er fløjet afsted, siden de med forventning overlod jer i folkeskolens tilpas faste greb. I har i løbet af den her forholdsvis korte periode haft en del forskellige identiteter, som sikkert har været både til glæde og frustration for de voksne omkring jer. At se sit barn eller sin elev udvikle sig fra et nuttet legebarn over flere midlertidige mutationer til en konfliktsøgende og selvhævdende pubertetsterrorist, det kan godt tage pibet fra enhver. Dette også selvom man er advaret og godt ved, at det kommer. Men så sidder I jo pludselig her, modne, ovenikøbet til tider fornuftige, og I ligner næsten helt almindelige halvvoksne mennesker, som nu er klar til at forlade skolen og starte på noget helt nyt. Om I skal på handelsskole, teknisk skole, i 10. klasse på gymnasiet eller noget helt andet, har i den forbindelse ikke den helt store betydning. Det vigtige er, at I nu har fået mulighed for at vælge, planlægge og tage ansvar. Det går det. Jeg skal huske, der er meget dårlig mikrofonsanger. Nå. Som I kan se, så er det et udstyrstykke her, og Ingrid, hvordan kan jeg blive lidt bevægelig? Med det der lyd. Ja. Okay. Er der så noget? Ja, vi prøver. Nå. Nu er vi nået her til, kære Nine, på, hvor de sidste ting fra mig. Ja. Vi mødes her i de sidste timer i grundskolens forløb, og jeg har selvfølgelig fundet min poesibog frem. Yes. Den vil I også kunne finde i jeres kuffert, som I får lige om lidt. Men først en hel del mange ord fra mig. Det lever herinde. At leve er at rejse. Med det citat fra H.C. Andersen, ja, så er I på vej. H.C. Andersen, der jo aldrig i sit voksne liv fik eget hjem. Men han var også ganske særlig. Jeg tænker, at I jo om ikke så forfærdeligt mange år vil rejse, flytte fra jeres forældre, flytte jer ud.
rejse ud i verden med viden og erfaringer. Og de erfaringer og den viden, der nu er lagt i jeres livets kuffert. Og jeg siger jeg lover jer, der bliver lagt mere på endnu. Men i den lille, eller store, eller mellemstørrelse, jeg har fået af kuffert, det vil jeg bare sige, der er ikke noget mellem størrelserne. Det er ikke noget, der betyder noget. Men jeg har jo selv været med til at lægge i, altså så fremt man har fulgt undervisningen. Yes. Men der er lagt i brevet til dig selv, der skal læses om 10 år. Overvej, hvor du må nære om 10 år. Vi gamle kan tænke over det. Ja, det er lang tid. Der er måske billeder af dig selv og vennerne i det uendelige, ude i evigheden. Ja, her gik vi som en blot ned til vores dejlige strand ved Lisleje, fotograferede os med ryggen til havet. Det er nemlig det uendelige. Tanker om det, og det med det uendelige, tror jeg vil dukke op i jeres liv gang på gang. I kufferten til jer ligger også stjerner. Nogle har flere. Men stjernen er et symbol på, at I kan flette stjerner. Og hvad meget vigtigt er, hvad gør han? No. At I er stjerner i jeres eget liv. Husk det, skønne unge mennesker. Måske vil nogle af os finde en enkelt Wordle. Det der med grafisk at lege med ord, som jo kan blive til ny poesi. Det er også noget, vi har arbejdet. I rejsens kuffert er der også små æsker. Ja, nogen fra 9. H blev faktisk eksperter ud i æskefoldning. Måske jeg kan kalde jer ind til næste holds undervisning. Det vil være dejligt. Og med en berømt myte om æsker og med æsker og indhold har vi arbejdet meget med, nemlig Pandoras æske, hvor mange af livets forfærdelige ulykker flyver ud i verden, da lukket til Pandoras æske bliver løftet. Men tilbage i æsken hos menneskene lå håbet og er håbet. Det har vi talt en hel del om i 9. H. Vi har nemlig meget lykkeligvis kunnet mestre gode samtaler i klassen. Det har jeg sat rigtig stor pris på, det skal I vide. Jeg skal evne for tolerance og rummelighed. Det vil jeg godt have lov at sige med bagtanke i sidste valg. Det kunne vi voksne godt lære noget af. Jeg er umådeligt stolt af jeres måde at tage imod fremmede. Jeres måde at tage imod nye kammerater har været fremragende. I skal vide, at jeg med stor fornøjelse og meget arbejde. Men jeg har fulgt jer hver især i jeres faglige, jeres personlige udvikling, og så frem I selv ønsker det, vil altid være et menneske, der gerne vil jer. Jeg vil gerne tale med jer, hjælpe jer, møde jer osv. Og med det her skal jeg slutte. Jeg har kun et halvt stykke papir nu, unger. Bare vent. Men der er selvfølgelig lidt poesi med på vejen. Noget, som I også kender, vi har arbejdet med. Og jeg bad jer om at tænke over, reflektere, hedder det nu på moderne sprog, om hvad er dit væsens rod. Jeg er din barndomsgade. Jeg er dit væsens rod. Jeg er den bankende rytme i alt, hvad du længes mod. Fløj du så vidt over landet, voksede du fra din ven. Jeg er din barndomsgade. Jeg kender dig altid igen. Tak til jer skønne unge mennesker. Tak for samvær, for samtaler, for en dejlig kurv og en ualmindelig smuk tale til mig på sidste skoledag. Den hænger hjemme på min opslagstavle og skal til altid erindre mig om, hvorfor jeg blev skolelærer. Tak til jer forældre for lån af jeres skønne unger. Ønsker jeg held og lykke på rejsen og god sommer.
Så vil jeg gerne bede 9. H om at rejse sig og komme herover til mig. Altså eleverne. I stiller lige op efter mors fornavn. Mors fornavn. Annette har vi her. Mors fornavn. Jeg ved ikke. Nej, du skal ikke være klar. Okay. Jeg ved ikke, hvad går nu. Nej, jeg er M. Nej, jeg er far. Ja, og venner. Monika. Ja. Og så har vi her Oliver. Eller det for rejsmål. Her har vi VP. Han er dernede. Flot fyr. Ja. Du skal lige blive her nu. Ja, tak. Jeg tager en lille tur. Stefan i Kauffeld. Linea. Med det. Og her har vi Sia. Med det. Michelle. Ja. Niklas. Så skal vi have nogle andre. Sena. Så har jeg noget her, Mads. Vil du være nu? Altså, der er 2 kukker, der som så ingen har. Men her jeg har lavet en anden. Et M-barn. Jeg tror det. Så er vi nået hertil. Velkommen. Yes. Og der er flere endnu. Og jeg tager den. Jeg tænker bare lige og så skal jeg lige, og der er den fine duk med, så ruller vi lige ind over her. Der har vi Andreas. Det er lidt mig, Andreas. Det er fra klassen. Nej. Jeg tror det ikke. Maja. Tak. Det var
og man skal finde dem. Okay? Ellers lige vil I godt være søde og vælge om på jeres forældre. Tone blev indført. Skarpe, retfærdige, uretfærdige, men også kærlige. Tak fordi I gad, og I har lært mig utrolig meget, det kan jeg godt sige. Jeg synes også, I kan være rigtig stolte af jer selv. Jeg synes, at I har gjort det fremragende. Den dag, hvor jeg blev færdig med mundtlig dans, der sagde jeg til mig selv, og niv mig selv lidt i armen, kan det virkelig passe? Men I gjorde det sgu. Godt gået, unger. Gå ud i verden. Jeg tror på jer. Det næste, det siger Rockvind. Monika Bjergaard. Så er det Fie Bro. Så er det Lea Christensen. Rune Christensen. Mathias Dam. Stefan Wertz. Så er der Andreas Jensen. Niklas Jørgensen. Line Larsen. Så er det Nadja Larsen. Mie Lundberg.
Marie Magnussen. Jonas Nielsen. Jonas. Maja Nielsen. Michelle Nielsen. Mikkel Petersen. Senna Sørensen. Mikkel Thomsen. Mads Tidemannsen. Katrine Sandberg. Jeg tror lige, vi giver dem alle sammen en stor hånd. Så er der photo opportunities.